Emma Friis, 22 år gammel, spiller i IKAST håndbold, venstrefløj og bor i Aarhus. Mine forældre. Åh, det er svært. Jeg har godt nok haft mange gode. Simone Petersen. Mod. Nora Mørk. Gør. Bronze med landsholdet. Ja. Jeg har jo faktisk danset rigtig meget, så jeg tror, jeg ville have gået til dans. Ja. Det tror jeg måske er atletik. Ja. Instagram, desværre. Ja. Altså, jeg føler lidt, at jeg lever mit drømmejob ved at være håndboldspiller, men når jeg skal kigge på efter håndbolden, så gad jeg godt at sidde i en virksomhed med noget kommunikation. Ja. Jeg spillede en rigtig god kamp i Rumænien i år med landsholdet. Ja, så en landsholdskamp i Rumænien. Jo.